Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! I tog så godt imod vores anden video, hvor vi lavede en dag med Robin Tamse. Så yay! Det har vi tænkt os at gøre igen. Og vi starter ud med det, vi altid gør. Te. Yes. Det eneste problem er bare, at det er lidt kedeligt te lige nu, fordi der bare er vand og så der gerne. Vi laver kogende vand om morgenen. Ja, det er faktisk lige præcis det, vi gør. Det er rigtig, rigtig lækkert. Så, og så prøver vi sådan noget af alt det her. Alt det her sags her op i. Yes. Så er det bare ikke, ikke det øverste, men det nederste. Så er det bare synd, at det her det er ikke en køkkenspecial. Så, det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Vi finder ud af det på et andet tidspunkt, hvordan det er, at vi blander det. Ja. Men godmorgen. Godmorgen. Modestorere ingredienser. No! You can't. You can't. Yes. Could you? Undskyld. Intet papir i kassette 2. Endelig papir og tryk på den der knap. Bare lad være med at bruge alt det papir, katten. Oh, nej. Nå. No. Struggles. Nej. Ja, go go. Jeg er så skuffet over sviske lige nu. Undskyld! Jeg kom til at... Jeg sad inde på Skype, skulle til at kopiere noget. Og så er det sådan, så kom jeg til at trykke på søg! Med Bing! Der står Bing! Åh nej! Du skal ikke bruge Bing som søgemaskine, how could you? Undskyld. Det er en meget, meget skuffende måde at starte morgenen på, Sisk. Man skal ikke bruge Bing. Men jeg drikker lækker chai til. Du er tilgivet. Så er der gjort klar til dagens forsendelser. Prøv at se, hvor meget der er, der skal sendes i dag. Prøv sådan en stak af papir. Og det samme herover med glowwire, der er også en rimelig god stor stak. Der er sådan lidt over, hvad er det, sådan 60 pakker, der skal sendes i dag, eller sådan noget. Wow, der kommer til at være meget arbejde i det. Og det værste er, vi har ikke mere pakketape, så det skal vi lige ud og få købt. Så kan vi lige så godt købe ind og ja, købe nom til dagens aftensmad og sådan noget. Så ja, vi skal ud og finde noget pakketape. Sko! Hvor er du? Sko! Jeg kan ikke finde min sko, hvis jeg har kun den ene! Sko! Ja! Jeg har ikke lige set den for nylig. Åh nej, ligger den under den hættetrøje? Nej. Er du sure? Ja. Dette tror jeg giver mig ingen hemmeligheder. I see. Der er ingen hemmeligheder under min sko. Jeg kan ikke rigtig bruge den der til noget. Den kan du da godt tage. Det bliver lidt kikset at gå rundt med den. Sko? Jeg vil ved med, den er her så. Sko! Et stykke plaster, det er lidt ulækkert. Sådan der. Ej, hvad er min sko? Yay! Det der, hvor man ikke har fået glattet sit hår. Så begynder det bare at lave sådan en rigtig grim bule. Sådan lige her. Jeg havde mig lavet det der S-bule der. Det gør mit pandehår altid. Jeg er nødt til lige at ryste eller sådan noget. Jeg får altid rystet mit hår, faktisk. Nå, det kan godt være, at jeg måske skal have glattet det senere i dag. Jeg orker ikke at gøre det nu. Trip. Igen. Det her det er bare mega underligt. Jeg tror, det er en første gang, jeg har oplevet på motorvejen. Det er nok fordi, vi kører sådan klokken et om dagen eller sådan noget. Men det er sådan lidt like den der... Folk kører som om, der har været trafikuheld eller sådan noget. Vi kører et sted, hvor man må køre 110, og folk de kører alle sammen 80. Det er unormalt. Det er mega unormalt, er det. Det er virkelig bare den der... Wow, der er faktisk ikke nogen, der kører hurtigere. Så hvor brænder det altså? Så lastbilerne kører 80. Og det er jo sædvanligt ifølge dig. Ja. Det er det. Yes. Så skal vi ikke lege spot en Tesla? Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg er en god leg. Det synes jeg er en nederen leg. Det er nederen leg, fordi spot en Tesla, det er bare basically spot en, du kan være misundelig over. Præcis. Det er dem, der har det der seje mærke jo. Jeg kan lige det der lyde der. Hello. Aalborg Storcenter. Yay. Husk Sisk cykler. Der er en cyklist. De giver 20 point. Åh. Ja. Hvem er dem der ikke er på cykler? Er det ikke 10 point så? De giver lidt mindre, fordi de har svært ved at løbe væk. Okay, det er rigtigt.
hvad med... Jeg tror, biler, de plejer vist at give 50 point. Problemet med bilerne er bare, at de nakker en selv. Åh, er det selvfølgelig sandt. Rød indgang med grønt hår. Jeg tror, jeg er en forkert indgang. Vi skulle have valgt en grøn i stedet. God damn it. Nå, nu er det lige ved indgangen jo, så er det sådan lidt, så kommer man lige forbi sandwich. Ah, det var noget af tilfælde. Det var noget tilfælde. Ah, det kan vi godt. Pomfrit pue. Okay, det er nok en af de sejeste puder, jeg nogensinde har set. Det værste er, i starten troede faktisk, det bare en pose pomfrit, der lå her. Har du lyst til at have en pude med en anden, der sidder og tuder? Så er det sådan lidt langt. Det er sjovt. Det er ikke en særlig fedt design til en pude. Fed ting at købe, ikke? Sådan en tape dispenser. Den vi har lige, den er mega billig, den er sådan 20 kroner, og den føles også billig. Tapen falder af hele tiden. Lige hvad jeg har ønsket mig. Ja, tapen falder af konstant. Og vi mødte også der, det er en ansat derinde, der sådan en halvunge gang. Det var meget sjovt. Det var mega cool. Det var en skam, jeg kunne ikke få, et billede med sådan noget, fordi han er ansat. Fordi de ville nok se rimelig sur på mig, så brugte mobil lige pludselig. Ja, det er lidt ærgerligt. Her er en tur, og så skal vi lige finde noget lækkert kanel og noget chiliflager. Yes, for det er jo en rigtig god kombination. Sam, jeg er rigtig glad for, at Inger sendte hende sådan noget her i den stil her i postboksen endnu. Jeg bliver så bange. Hvis der edderkopper, jeg kan lide, så er det dem, der både er store og behåret og har tykke ben. Ja. Og da man kom på, er det hele. Så, jeg vil hellere have edderkopper end sådan en der. Og så er vi ude af Aalborg Store Center. Yes. Og så skal vi over til Lidl, og så skal vi købe noget lækkert kød. Masser af kød. Kød. Noget aftensmad. Jeg tror skiltet sover under arbejdet. Det er meningen, den skal stå oprejst. Det må man ikke skilt. Hvor er vi bare mega skuffede. Og du skal så også siges forresten, at jeg endte faktisk med at finde en Tesla ved parkeringspladserne. Ja, var du bare heldig, var? Ja, er det ikke bare dejligt? Var det bare nederen? Prøv at se, hvor vi er! Vi er i Lille. Ej, helt ærligt. Vi er kun lige kommet. Vi er lige parkeret. Prøv at se, hvor meget det regner. Det er lige begyndt at styrte ned. Så jeg spørger dig nu, du sagde tidligere i dag. At der regner. Hvorfor er vejret så enig? Det var mega depri. Hvorfor er det det? Jamen, det er fordi vejret er ked af det. Nej. Prøv at se, den græder. Men det kan vi ikke have. Ej. Nå. Det værste bliver nok nødt til bare at bide det sure æble og bare løbe ud igennem regnen. Jeg vil bide det søde æble! Jeg vil også gerne hellere have det søde æble, der smager bedre, men... Jeg vil have så Pink Lady. Åh ja, det vil jeg også gerne. Ja, det er surt. Lad os gå ud og komme over til Lille. Så vi kan se, om det har noget godt kød. Yes. Det her, det er vores gamle pakketapes-ting her, og ja... Føler om den er meget sådan tung her i den her side her, og sådan helt vildt let herovre, sådan meget sådan dårlig. Ja, koster 20 kroner. Det er den nye. Du kan bare mærke, at den er faktisk ret meget dyrere. Så. Vi skal prøve at teste den. 1000 gange bedre, især fordi den anden, der vil rullen er faldet af. Den har sådan et meget bedre system til at falde rullen. Perfekt. Jeg kunne bare rigtig godt lide din reaktion i starten, fordi du så lykkelig ud, og Det er jeg også, jeg er mega lykkelig. Det var sådan et, der er ikke noget mere ned. Guys, alt det vand, man pakker. Der er det, at skulle stå sådan her, med den her, det ser der er sådan mega sådan, hvor den dog nok kan holde det fast. Så sidder og kører den ud, og så er det bare sådan, og så falder rullen af og sådan noget, og så smider man en halv rulle tape ud på den måde. Jeg har startet ud til sådan en person, der er så lykkelig over at pakke tape. Ja, det gør ens arbejde meget nemmere. Sådan. Hvor lækkert. Det er altså rigtig godt med sådan en sandwich her, med laks og spars, og så er der også dilldressing. Der går nok lidt meget dilldressing på den i dag, men det er okay. Bedre. Og så har vi som ridsel, der sidder herovre, der sidder en nummer. Marineret kylling og bacon. Med karrydressing. Jeg ved, hvorfor der er karrydressing i den her. Hej, Kai. Hvad kan du selv være? Er du en laks? Nej, jeg lader ikke dilldressing. Og vi spiser dejlig mad. Og nu skal vi også lige nævne en anden ting. Det er fordi, at vi skal jo snart. Er der jo noget, der sker? Der sker noget stort. Ja. Som der også har været for et halvt år siden. Ja. Til vinter var der jo GG Festival i Ballerup Super Arena. Yes. Denne her gang her. Nu kommer der snart GG Festival sommer. Og det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Og selvfølgelig kommer vi. Selvfølgelig kommer vi. Der er rigtig mange, der har spurgt om, om vi kommer til. Og selvfølgelig kommer vi. Vi er dem, der er med til at arrangere det. Ja. Så det er den 1. til 3. juli.
Juli. Lokomotivværkstedet denne gang. Og jeg vil sige, at lokomotivværkstedet var også et super fedt sted. Det var et mega fedt sted. Og bare rolig, da det blev... Altså, i vores tilfælde blev det ikke ligesom sommer sidste år, hvor vi havde travlt og sådan noget. Vi har haft rigtig dejlig tid den her gang her. Så ved I hvad? Vi håber rigtig meget at se jer derude. Og så skal vi lige sige, at jamen, hvis I gerne vil vide mere omkring GG Festival og det hele taget, bare vil vide noget om det, jamen så kig ned i beskrivelsen, eller så kan I klikke på Sabrittas ansigt, hvis I er på computer for en sags skyld. I kan klikke på hendes ansigt, og så kan, I, så kan I komme ind, og så kan I læse. Kan man ikke gøre så, at man lige skal klikke på som min mund, hvis jeg åbner den? Okay, åben på mund. Klik på Sabrittas åbne mund. Og så, så kommer I ind til, til der, hvor I kan se alt om GG Festivals billetter og sådan der. Yes. Yes. Så vi er også i fuld gang med at få sendt alle tingene. Og det er med det med Glowwire. De skal alle sammen lige testes en omgang, inden vi sender dem ud. Så det kan hurtigt være sådan lidt, når folk køber sådan mange. Så kan det hurtigt være mange. Den her, den virker bare direkte. Det er, der er nogle få af dem, der lige... hvor at den her kontakt her lige skal pilles lidt ved. Lige sørges for, at den nogle gange at den, skal lige rettes til. Så den ligger ordentligt. Så det er ret dejligt hyggeligt at gøre det ved hver eneste, man sender afsted. Men hey, så ved man, de virker. Yes. Så ved vi, at vi får nogle masse glade kunder. Og yeah, det er vigtigt. Imens man er i gang med en stor omgang pakkedag, jamen så har vi også lidt dejlig chai te. De er ret lækre, dem her. Det er sådan dejligt en gang imellem. Ej, jeg slår ikke vores hjemmelad, men de er sådan dejligt nemme, og de smager også rigtig, rigtig dejligt. Jeg går lige normalt, hvis du ser på pakken. Tilsæt 150 ml varmt vand. Yeah, right, så får du en kop, der er så stor her. Sådan der, lyd en chai lighter. Sådan der, like, nej, det er da værd. Man kan sagtens tilføje mere. Det værste, det er så fint pulver, så jeg kan bare mærke, det bare sådan ryger op i, jeg ryger op i næsen på mig, imens jeg har... helt venture har lagt det ud af de der, og dem, så det klør bare mega meget i næsen lige nu på sådan en mega ubehagelig måde. Robin struggles, der den P4. Alt det her, ja, det er alle bestillingerne for påskeferien. Prøv at se, hvor meget der er, det er helt vildt. Og det var så det, det er ikke kun plakater, der er der i, der er også... Der er glowwire, der er masser af armbånd og masser af muligt andet musemåtter og alt muligt. Og breve og sådan. Der er sådan 60-70 bestillinger i hele den her omgang her. Ja, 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 ja. Det har taget lang tid. Klokken den er 5, så ja, meget af vores dag, det er gået på at gå ud og købe ting. Og mad. Og sende alt det her. Det har taget noget en omgang. Først set ret tungt. Og ja, nu skal vi ud til Føtexen tur, fordi at Sammy, der står bag kameraet her, hun får nemlig en figur, som hun glæder sig til. Yes, det er fordi, at jeg er sådan en typen, der sådan... Lige når der skal også til at så have sådan en figur. Og så modtager jeg også en figur. Så der er lidt figurparty her. Så skal jeg sende en figur afsted? Yes. Oh, nej, det er ikke shirt punch. Nej, nej. Der har været shirt punch i den en gang. Og så skal vi også ud og hente en figur. Og så skal vi også lige sende alt her sted her, så det kan komme til nogle rigtig glade personer. Yes. Så vi alle er glade. Ja, så lad os bare komme i fuld gang. Woo! Nej, der har vi Sammys figur. Og så har den er fragile. Hand with care. Og så har vi også fået sendt alle tingene. Og lad os gå ind og se, om der er, hvad der er bag postbox. Jeg spørger også, vi ved, man bare ikke er noget. Postbox. Åh, okay, der er lige ved den. Nej, se, det er Sammys figur, der bliver pakket op. Og prøv lige at se. Der ligger ketchup herovre. Ej, det var da godt nok et tilfælde, at der ligger ketchup der. Kan jeg vide, hvad vi skal bruge alt det ketchup til? Nej. Det er slet ikke, fordi vi skal, jeg skal til at lave billeder, vi kan sætte under kopper på. Den her ikke. Den er mega dyr. For stor slægt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har så store forventninger. Jeg har virkelig store forventninger. Den koster det tredobbelte af, hvad en Bouvet og en Heinz koster. Så det er sådan mega dyrt. Jeg vil lave en figur op. Jeg har nemlig forbestilt den her. Ja. Jeg er glad til at så se den. Den er fra... okay. Det var ikke lige det der, jeg havde. Okay, men vi ved... Nå, den reklame. Ah, de har reklame. Ah, fancy. Oh. Ja, altså for en figur, det her, jeg har fået. Eller købt, hedder det. Det er... Ah, hvor er den så! Nej, hvor er den så! Wow, sparkling much på pakken. Wow. Og den er virkelig sparkling. Shiny bine, mand. Det er Nico. Hun er så sød. Det er sådan, at lige er kommet ud. Den er lige præcis udkommet, hvis den har Sammy forudbestilt. Lige der bagved, der tror jeg, der er plads til den.
Den er fin. Det er sød. Det er sådan, jeg er glad. Så fik jeg pakket den op, og den er mega sød. Jeg elsker Good Smile Company, de laver altid gode figurer. Men jeg synes, den her den er virkelig nuttet. Jeg er også bare blevet sådan helt tosset med at se den anime, den er ret nuttet. Jeg tror, vi alle sammen kan blive enige om, at hvis der nogen af jer, der har set Love Live, så er Nico den bedste pige. He's best girl. Og det er sådan lidt, de har de her tutorials, sådan lidt. Jeg står ikke japansk, men jeg visker, hvordan man skulle bygge hende op, så hun er dejlig. Og så står Siska sådan der i baggrunden, sådan lidt af disco. Nå! Man kan lige hænge dit hoved. Dags fisk laver en sandwich! Hvor så fra, det ikke er sandwich, vi laver. Vi er i gang med at lave vores lækre mad. Så vi har købt sådan en lækker, sådan en rigtig lækker kuvettesteg. Yes, det skal på min sandwich. Der er sådan en lille tyk stykke her. Det er sådan et kilo. Mm. Og Sammy, hun er i gang med at smadre kanel. Kanel til vores chai tea, fordi det... Jeg er i gang med at fylde den her op, fordi at... Yes, vi bruger masser af kanel, når vi laver te, og man kan virkelig smage forskellen på, når der er kanel eller ej. Og de har fundet sådan en nice trick, det er, at det her kanel, vi får, når vi køber det, vi har fundet ud af, at det ene billigste sted at købe det, det er Bilibili. Ja, sjovt nok. Bilibili. Og så passer det her godt ned, så bare lige knækker dem sådan her og lige lægger dem ned i den her. Du knækker dem ikke. Ja, nogle gange er det lidt hårdt. Gør sådan der, og så tager vi lige et viskestykke og lægger op på, så gør vi her. Så lader Søske bare som om, at det er en, han ikke kan lide. Åh, det var ikke lige den mest heldige. Sådan der. Det er fordi, du kunne se, når man gør det, så flyder det over det hele, og det gør det ikke, når man gør det. Og så kan man hurtigt fylde sådan en op. Ja, den er allerede halvvejs, så det går godt. Men det var Sammy i gang med, og jeg var i gang med at skære. Og lave en sandwich til mig, og hele det der stykke kød skal på mit brød. Jeg var i gang med at lave hvidløg, det er fordi, jeg skal lave nogle hvidløg, der skal så være marinade til den her. Og den skal nemlig rigtig dejligt lækkert intervallsteg. Det bliver så dejligt, sådan saftigt og lækkert, når man gør det. Nom, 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 nom. Så det er vi fuld gang med. Vi er også i gang med at gøre klar til vores blindsmagning. Ja, kan vide, hvad vores blindsmagning er. Slet ikke, fordi vi har vist det. Så det sad jeg også lige og gjorde klar til. Ja. Det skal jeg også lige have hældt op til, og nu skal vi også have lavet vores spiselige skeer, som vi skal prøve at bruge til blindsmagning. Spiselige skeer? Ja. Kender du ikke det koncept? Nej. Pomfritter. Det er spiselige skeer. Oh. vi har lavet salat til aftensmad. Den her salat, den har nok de flotteste farver, jeg nogensinde har lavet. Der er sådan en dejlig masse røde og... Rød, gul, grøn, orange og sådan noget. Den er mega flot i farverne. Den smager også rigtig godt. Og så herovre, der har vi vores lækre culotte. Eller cuvette er det, det hedder. Culotte ved det. Og den er, har været intervallstarret og blevet starret og... Og så bagefter, så tjekket skal... i midten temperatur, så skal den bare ligge her og hygge sig. Og så bagefter, så skal vi bruge den til min sandwichbrød, som Sviske skulle lave. Nå, skulle jeg det? Ja, så du skulle bruge det hele til en sandwich til mig. Jeg kan godt lide kød. Og så i ovnen lige nu, der står der et par nogle pomfritter. Uha, uha, uha. Jeg bare skal mig tænde for ovnen igen, det skulle vi faktisk lige gøre. Og bemærk, hvad klokken er blevet. Den er 20:25. Ja, klokken... Lad os bare sige, vi plejer ikke at spise på det her tidspunkt. Vi kommer først til at spise klokken 9. Åh, spørgsmål, hvor du ikke gør det der igen, hvor du åbner ovnen, så man kan se dine briller. Det virker ikke nu. Åh, oh, goddammit, vi bliver nødt til at gøre det. Men hvorfor vil jeg vil farme pomfritter? Det er fordi, vi skal selvfølgelig have pomfritter sammen med vores lækre kød. Men... Blindsmagning! Og prøv at se, hvad vi har gjort. Jeg har sat det helt op i små... Shotglas. Ja, du er shotglas. Det er sådan lidt... Det er lige meget. Det passer med, der var 6 af hver farve, og det var sådan lige perfekt til at bruge det her til. Så vi har lagt ketchup i, og vi skal faktisk i gang med at optage vores intro nu. Og der hvor vi bare lige blander dem lidt. Og efter vi har gjort det, så skal vi have vores pomfritter ud af ovnen, og så skal vi sidde og æde pomfritter. Så bagefter så skal vi have pomfrit frem. That pun. Pomfrit frem, og så skal vi sidde og lave blindsmagning med pomfritter. Det lyder rigtig godt. Det der er en blindsmagning, vi ikke siger nej til. Du ved, det er hårdt arbejde, men nogen skal jo gøre det, ikke? Du ved, pomfritter. Det er rigtig hårdt. Ja. Så jeg er sulten, jeg glæder mig, så vi er sultne. Det bliver godt. Så folkens, så fik vi faktisk optaget vores blindsmagning. Og så kan man også lige sige, at vi skal også lige have lagt sin mikrofon på plads af det hele. Det burde jeg egentlig også gøre, for jeg har stadig min på. Jeg er gerne med at slukke de andre også, så de ikke står på vores strøm. Yes.
Men ja, det blev faktisk en rigtig god blindsmagning, og... I skal glæde jer til at se den. Jeg håber virkelig meget, at I kommer til at glæde jer at se den. For vi kan torturere os med denne her, og kan finde ud af, hvad det er, der var så slemt med den. Den var forfærdelig! Mere siger vi ikke. Au! Så folkens, så tror jeg faktisk ikke, at der er så meget mere, vi kan vise jer af vores dag, fordi det er blevet rigtig stort rod i køkkenet, og det bliver vi nødt til at så rydde op efterhånden. Det værste er, at vi også lige kan sige en ting. Klokken, den er 9:15. 9:15. Vi har lige spist, og vi har siddet og nommet vores lækre oksekød. Det var altså godt. Det var altså virkelig godt. Det var også bare, så vi var sådan... Hvis vi ikke satte den i en topoer og lagde den i køleskab, så havde vi spist det hele. Ja, fordi vi skal også have noget til vi skal have, det, ellers sådan et stykke kød, sådan en kuvette der, er en lille bitte smule dyr, hvis man spiser den på en dag. Hvis man spiser den på to dage, så er den faktisk helt fint. Yes, og så lavede vi sådan en rigtig god salat, og den fik vi til. Den er rigtig til. God. Det er lang tid siden, jeg har spist salat, der smagte så godt faktisk. Oh, den er rigtig lækker den her. Jeg kunne også bare æde resten af den ned. Ja, nemlig, fordi det var sådan det der med, jeg tror også på det der med kinakålen. Når kinakålen, den begynder også at få den der grønne farve der, så er det der, den er allerbedst, synes jeg. Så ja. Så ja, folkens. I kan nok regne ud, når klokken er 9:45 nu, at det er desværre slut på en dag med Robin Samson 2. Så er der ikke så meget mere at lave, så sidder vi der på computeren, og det der er ikke så spændende. Ja, jeg sidder allerede, hvad jeg skal, fordi at den her video her, vi har faktisk sidste gang, der kom vores dame Robin Samse kom ud ret sent. Det var ret sent, vi fik udgivet den, og det synes jeg var en lille smule ærgerligt, faktisk. Ja. Så den her gang, når I ser den her video her, der er det i går. Yes. Fordi jeg redigerede den her video lige efter vi er færdige med at optage det her, får jeg den lavet færdig og får den uploadet, så at I kommer til at se den her i morgen. Yes. Altså onsdag. Ellers er der ikke nogen grund til at lave en dame Robin Samse. Det skal jo være noget, der så kan gå lidt live. Nu er vi lidt aktive. Sådan noget. Jeg håber virkelig meget. Jeg håber virkelig meget, at folk de er peber. Jeg håber virkelig meget, at I har kunne lide vores del. Okay. Jeg kan virkelig lige lave den her stil her video her. Ja, det er også bare sådan, jeg synes, den er super fed. Det er super, altså det er virkelig fedt koncept. Og det var så dejligt, at der var så mange af jer, der tog imod den allerførste, vi lavede. Mega fedt. Så ved I hvert fald, for hvis I rigtig godt kan lide det her koncept med, hvor vi en gang imellem bare lige tager kamera med på vores dag, bare lige tager GoPro'en med og tager nogle videoer, jamen så vil vi rigtig, rigtig gerne se nogle masse likes på videoen og sådan noget der. Ja, fordi det motiverer os rigtig meget til at lave endnu flere videoer. Det motiverer rigtig meget, når vi så ser, at Sabrita får sådan 4.000 likes på den video. Den er helt sindssygt meget. Så skal jeg stadig jelly over det. Ja, jeg er mega misundelig. Når man kan se, at I godt kan og sådan noget, så er det rigtig, rigtig fedt, fordi så ved vi også bare, at det er altså noget, vi skal blive ved med, og det er noget, I elsker at se. Yes. Så ved I hvad, jeg tror egentlig bare, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for at se med. Og ja, husk GG Festival-linket nede i bunden. Nede i bunden, nede i bunden. God idé. Så ja, vi vil sige rigtig mange tak for at se med. Og ja, bye. Ja. Jeg har aldrig sagt, at man er en god kameramand. Nej, det kan man så også se. I bemærker nok, men næsten ikke kan se mit ansigt. Det er fordi, Sunrita, hun bare står sådan et par kameraer sådan ned på hende selv. I stedet for at pege den, så man også kan se mig. Okay. Yeah.